Hvad er der herude, Oscar? Hvad er der herude? Hvor bimmer bum nu henne? Hvad? Åh, det er dejligt, skat. Ja, far, han holder dig, ikke? Han holder dig. Du er meget dygtig. Ja, det er du i hvert fald. Det er så fint, du kommer med herud og kigger. Du er blevet meget tam. Goddag.